Jamen, jeg har ikke rigtig noget lige nu. Jeg føler lidt, at min røv lugter lidt af lort. Okay, det er min intro. Satan, man. Mange tak. Ja, det er bare i orden, du. Nå, det er den nye igen. Ja. Nye pirat. Pirat, farne. Jeg er ved med at crashe igen, nem. Okay. Man bruger kun musen, ikke? Fuck! Fuck, jeg kan ikke slet ikke huske det her pisse, jeg kan ikke. Ej, fucking lort. Nej! Fuck. 3, 2, 1, mand, jeg fucker. Jeg ligger ned som så vanligt. Hvem er det, der har sådan en fucking satellit, mand? Fuck, den er grej. Ja, nimp glitten. Ej, muk. Ah, ah, jeg røg ikke ned. Haha, taber! Op. Jut! Ja. Det kan du tydeligvis høre, han gør. Hey. Haha! Piss, man. Bøs. Dan! Woo! Røg 9, hvad? What? Fuck, jeg går lige nu. Er I klar? Fyre. Jeg skal bare sove den her, nej. Du glæder, man skal tegne det perfekt, du klar? Ja, ja. Åh! Nej, ja, fuck nu. Nu gik det. Woo! Har du fucket op? Jeg fucket helt op. Yit! Haha! Ej, fuck! Jeg fucker op. Har du klar? Bare fuld sovs. Nej! Kig på the pattern. Åh! Oh. Øj! All around me are familiar faces. Born out. Er du klar? Ja, jeg gør så. Yes! Woohoo! Jeg er helt oppe på 20. Åh ja, man. Det taber ikke den her gang. Ej, den her er grimme. Fisk. Riv! Åh, hej! Hva? Ej, hvad fanden er det noget bøsselort? Bøsselort. Kom i, ja! Er du allerede i, Nimb? Ja, ja. Nimb, vi går ned fucking pro hernede. Jeg er ved med at crashe igen, nem. Livet er den! Ja, jeg tror bare, det er sådan lidt. Jeg tror også, det er sådan lidt, det gik. Sådan her. Kan man ikke hoppe mere? Hvad? Du kan aldrig gå op. Free cam! Hvad fanden er free cam? Hva? What? Min dealer er free cam. Så kan man sådan kigge banen. Hvordan? Space. Ikke. Det gjorde jeg lige. Yet. Men egentlig er en homie. Så gik jeg til net bare. Hvordan? Hvad er det for en? Nu kan jeg ikke... Nu kan jeg ikke free cam mere. Yet. Ej, fise røv. Åh, hvad? Piss. Yay. Ej. 2. Ja. Vi kom langt. Hvad fanden er hullet henne? Dernede. Til højre. Fuck. What? Hej igen. Oh, hello, yeah! Så gik det ned for. Ja, det er noget. Rip. Ej, det er så synd for mig. Jeg kan ikke være med. Fuck, hvad er det her for? What? Mother sucker. Mark Zuckerberg. Yt. Yt. Jytte. Jytte. Jytte sucker. Jytte sucker bird. Yeah. Ah. Fucker bird. Ej, the fuck. Please, nej. Hælder lige op. Ah, fuck, det er godt, man. Hælder det.
Speed. Oh! Motherfucker. Yep. Bitch! Du skal tage mig lige straight på den her, homie. Fuck, man. Ej! Snape. Er det? Nå. Harry Potter. You are a wizard, Harry. I'm not a fucking wizard. Harry Potter. Sjovt. LOL. Hvad så det? Ej, jeg er ikke mega langt bagud. Harry Potter. Fuck helvede det her. Jeg gokker på dig, og du gokker på mig. What? What the fuck? Er du klar? Jeg kalkulerer. Jeg bliver dårligt kalkuleret. Du, din mor er dårligt kalkuleret. Det er sgu godt. Gift. Oh, what? Nej. Fuck. Ej. Haha. Du kører bare tilbage. Du kører bare den modsatte vej. Det er klart til Nimp, han loser, fordi han er en loser. Er du, hvor mange huller er der lige den bane her? Der er 18, din æb. Ja, men i den her, vi spiller nu! Din æb. Der er du. 3, det kan jeg lige på. Og du får mindst lige på 4. Ja. Ej, det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg tror, jeg får mindst lige på 5. Det havde jeg alt for hårdt skud. Ah, okay. Vi kalkulerer. Quasimodo, jeg ramte i hullet. Nej! Jeg går lige ned og laver nogle korn. Nogle korn? Jeg går lige ned og laver nogle korn. Det var han. Hvad fuck? Og du har en god position der. Helt sikkert. Det er godt. Røv! Og endnu mere! Røv. Det skulle da fucking joks around det her, mand. Hvor lige nu? Nej, jeg gør ikke. Det ved jeg godt, du gør, men jeg prøver bare at bakke dig op. Åh, jeg fik det! 81. Jeg skal ud og gøre kornene på hovedet. Jeg håber, du er tilbage, når jeg er tilbage. Det er jeg ikke.